Velkommen til IT-paratskibet. Tak fordi I er kommet her i dag. Tak fordi I er kommet så mange. Hvis der er flere op på kajen, så kom ned til os. Vi taler om IT-sikkerhed. Vi taler om, hvem hackerne er. Nogle af dem går i jakkesæt. Nogle af dem er organiseret. Mit gæt er, at når I går hjemmefra om morgenen, så låser I døren til jeres hus. Måske har I også hasper på vinduerne. Måske har I endda investeret i en eller anden form for et IT-overvågningssystem i jeres hus. En anden form for alarm. Men beskytter I jeres computer, jeres mobiltelefon, alle jeres andre ting på samme måde? For det er der, de kriminelle arbejder i dag. Det er der, de arbejder sig hen af. De kriminelle, de kan påvirke stater, de kan påvirke valg, det har vi hørt. Men de kan også påvirke jer, jeres økonomi, jeres selvværd, jeres, hele jeres måde at agere på. Den næste time, der får vi et indblik i, hvad hackerne gør, hackernes verden. Vi møder panelet her, og vi får rent faktisk også at vide, hvad en hacker kan gøre. Jeg hedder Astrid Sønberg, og jeg er kriminal- og retsreporter på TV2. Ved siden af her står Christian Dinesen, der er såkaldt etisk hacker, en af de gode, i hvert fald i arbejdstiden. Og sikkerhedsarkitekt i NNIT. Vi har Louise Dalsgaard, som er en af mine kolleger over fra konkurrenten DR. Louise har sagt ja til, at Christian kunne bruge en time i morges sammen med en bærbar computer og en mobiltelefon, bare lige for at se, hvor mange oplysninger kan man egentlig finde om Louise, selvom hun tror, hun passer på dem. Jeg kan fortælle, det er faktisk ret meget, der er fundet. Og så har vi Claus Birkelyng, som er politiinspektør i Rigspolitiet og chef for det, der hedder Nationalt Cybercrime Center. Men skal vi ikke lige starte med, at Claus, kan du ikke fortælle lige, hvad er det, hackerne er? Hvem er de? Jamen, det er jo rigtig svært at sige, hvem de er, men det er jo nogen, der sidder... Nogen, de gør det, fordi de synes, de skal ødelægge det for andre, blokere nogle systemer. Nogen gør det, fordi de vil presse penge af en virksomhed og have låst nogle systemer og forlange ligesom en form for løsesum. Og så er der dem, der gør det, fordi de vil påpege nogle systemfejl eller noget, som egentlig måske gør det en god sagstjeneste at sige, her er der, har vi et problem, og siger til virksomheden, jeg kan altså komme ind hos jer. Så det er sådan, synes jeg, hvad vi ser. Og det er meget... Det er lidt nemmere at fortælle, hvad Claus laver, for Claus er en politimand, og det er noget med regler. Det er lidt sværere at fortælle, hvad Christian egentlig laver. Så kan du ikke starte med at fortælle, hvad er det, du laver? Og derefter, hvad er en hacker? Jo, men jeg sidder i NNIT, hvor en af mine opgaver er jo netop både at være, kan man sige, på forsvaret. Det vil sige, når de cyberkriminelle prøver at komme ind, og så prøver at jage dem. Og der står sådan en hacker-betegnelse på her foran mig. Og ofte, når man ligesom skal karakterisere, hvad er en hacker, så plejer jeg at sige, at det er nemmest med tre typer. Der er det, der hedder white hat, det, der hedder grey hat og det, der hedder black hat. White hat, det er de gode. Det er dem, der sørger for at få lov til at gøre det, og dem, der ofte har fået penge for at gøre det. Black hat, jamen det er mange af dem, som Claus var inde på, dem, der gør det for en eller anden motiv, skal gøre noget ondt eller kriminelt. Og grey hat hackerne, det er dem, hvor... Lidt op, at grænserne er blevet en lille smule uldne. De mange gange gør de det faktisk for det gode, men for at lave noget godt, så faktisk så kan de risikere at kompromittere loven. Der er en regel, der hedder, at når noget er gratis, når I sidder på Mallorca og tænker, hvor er det dejligt, der var et frit wifi her. Når noget er gratis, så er det jer, der er varen. Så er det jeres oplysninger, der bliver samlet ind. Det er jeres oplysninger, der bliver gemt. Og det er jeres oplysninger, der også bliver brugt til et eller andet og måske solgt videre. Jo flere oplysninger, du har om en person, jo mere kan du finde ud af om den her person. Louise, du sagde ja til, at Christian måtte bruge en time på at kigge på dine oplysninger. Ja. Hvad forventer du, han har fundet? Jeg ved jo godt, at jeg er til stede på mange sociale netværk, blandt andet Facebook og Twitter, hvor jeg jo på en eller anden måde er offentlig og er en offentlig person, men jeg er samtidig også kriminalreporter, og når man er det, så har man i mange tilfælde hemmelig adresse, hemmelig telefonnummer, fordi vi tit beskæftiger os med mennesker, som ikke nødvendigvis er fede at få besøg af på hjemmeadressen. Så jeg håber, at jeg, selvom jeg er offentlig på de sociale medier, stadigvæk er lidt gemt. Det er mit håb. Og skal vi ikke bare gå videre til Christian? Hvad har du fundet på Louise? Du havde en time. Jeg havde en time, og det jeg ligesom startede med, det var at få et navn, hvor jeg ligesom gik ind og kiggede på, jamen hvem er Louise, og ligesom skulle prøve at verificere, hvad havde jeg det? Havde det rette mål? Havde det rette target, så at sige? Og jeg fandt jo naturligt en Facebook-profil,
Og noget af det, jeg ligesom kunne finde frem til, det var også nogle ting, så jeg kunne begynde at lave det, der hedder social engineering, som vi kommer ind på lidt senere. Men jeg kunne finde nogle ting på Louises profil, der gjorde, at jeg havde et eller andet, en pre-context. Jeg havde noget, hvor jeg så skulle tage fat på hende omkring nogle ting, hun gør socialt. Samtidig så var på hendes Facebook, hun havde været god. Hun havde sørget for, at der ikke rigtig var nogen e-mails eller noget, der direkte kunne lede mig videre. Men der var nogle billeder, og nogle af de billeder kunne jeg så gå ind og bruge til at prøve at finde frem til, om der var andre steder, hvor Louise var. Og på det der fandt jeg så frem til, at hun tidligere har skrevet på Netavisen. Jeg fandt frem til hendes RUK e-mail. Og den e-mail, som Louise havde haft der, den har tidligere været en del af et hack, hvor den har optrædet Louises e-mail. Så der kunne jeg finde Louises e-mail, og jeg kunne finde et password på Louise, som så jeg kunne bruge til at komme videre. Samtidig så var jeg videre inde og prøvede at finde nogle andre steder, hvor den sociale profil er til stede. Jeg fandt andre e-mails, der også indgik en e-mail og et password. Jeg må desværre sige, at det var det samme password, jeg fandt flere steder. Det var ikke så godt, men det var i hvert fald, at jeg kunne se på begge e-mails, det var samme ting. Og sådan til publikum, hvor mange herinde har det samme password flere steder, sådan op med lappen. Ja. Må jeg godt sige, lige så dumme som mig. Lad være med det. Og må jeg lige prøve at spørge, er der nogen, der ikke har det samme password flere steder? Det var godt. Yderligere, så ikke nok med det, så kunne jeg jo netop finde nogle flere ting omkring, hvad Louise laver, hvad hun interesserer sig for, således jeg kunne, hvis jeg skulle prøve at ringe til Louise, jeg kunne finde frem til, hvad jeg skulle prøve at social engineering til, hvad jeg skulle prøve at finde frem til, så der var straks gevinst der. En kuriositet, som jeg synes, der var meget skæg, det er jo, at hun har også en LinkedIn-profil, og LinkedIn har sådan en skæg ting, når man kigger efter en person, så kan man også se, hvad for nogle personer kigger man også efter, når man kigger efter Louise. Og der må jeg sige, Louise, altså du er i samme kategori som Lars Løkke Rasmussen, så ikke nok med, så søger folk på dig, men de søger også på Lars Løkke, når de søger på dig. Så det var også en lidt skæg ting, der var at finde frem til. Men hvad vil du, hvad vil du kunne bruge de ting til som hacker? Fordi det er jo bare oplysninger, eller? Det jeg kunne bruge det til, det var jo for eksempel, som sagt, at du har en interesse for floorball, eller for football. Og det vil jeg kunne bruge at komme an på en lille smule senere. Men det, jeg lærer mere om, den er, når jeg ringer til dig, hvis jeg skal prøve at sælge dig noget, jamen så ved jeg, at du interesserer dig for fodbold og ikke for basket. Så det vil jeg jo helt klart være en klar interesse for mig. På din Twitter, desværre, der brugte du din DR-e-mail, så den fandt jeg også frem til. Det gode var, at der var ikke noget hack, hvor din DR-e-mail havde indgået, så der havde jeg ikke noget password. Så det var min arbejdsgiver nok klar. Det var rigtig godt. Og igen, som sagt, som jeg også var inde på, det var meget fascinerende netop, når man har et billede af Louise og ingenting andet, hvor mange steder man kan finde, bare ved at lave en billedsøgning på Google. En af de lidt skækkere ting, det var, at Louise havde en irritation omkring netop omkring FIFA og fodbold. Og det var netop her, hvor hun manglede at få nogle billetter. Det var der en af hendes Twitter-replies, der handlede omkring. Og som etisk hacker, jamen, hvis nu jeg havde til opgaven at skulle prøve at komme ind til Louise, jamen så ville jeg jo netop bruge det. Det vil sige, enten ville jeg sende en rigtig god e-mail til Louise, hvor jeg tilbød, hun kunne få nogle billige billetter, fordi at der var sket et eller andet, min hvad hedder det, hund var blevet syg, og nu skulle jeg af med nogle billetter. Jeg havde set på Twitter, du var interesseret i det. Og så i den e-mail havde jeg enten, var der et link, du skulle klikke på at få dem, eller også havde lavet en pdf for, jamen her kan du se, de er der, og når du klikker på den pdf, jamen så havde jeg lavet et lille program i den pdf, der gjorde, at jeg kunne overtage din computer, eftersom du ikke har sådan et lille skærmfilter på, eller skærm over dit kamera, jamen så ville jeg også kunne sidde og optage, hvad der skete på dit kamera. Samtidig med de her billeder, jamen det ledte mig så videre til, at jeg fandt din Hotmail-konto, som også var blevet kompromitteret, så der havde jeg endnu et password. Og så må jeg jo så desværre indrømme, at jeg fandt din gamle adresse, og jeg har også fundet dit telefonnummer. Altså det hemmelige telefonnummer? Det hemmelige telefonnummer, det fandt jeg så også. Så og jeg kan sagt, hvis vi tager dit password her, så har jeg skjult det. Hvis nogen finder de her papirer, så skal det. Har jeg gjort det. Men det, du kan se her, hvad det startede med, kan du ligesom nikke, at det er korrekt. Ja, den er god nok. Louise, jeg ved, du gør meget ud af at passe på dig selv, fordi du arbejder med kriminelle. Det gør jeg også. Er du overrasket over, at Christian kan finde det på en time, uden at have sin almindelige program? Og du har allerede fortalt, at hvis du havde haft din stationære computer, og de programmer, du bruger, naturligvis kun er det godes tjeneste,
så ville du have kunne fundet meget mere. Er du overrasket over, at han har dit hemmelige telefon og din hemmelige adresse? Ja, altså det er, jeg er nok ikke overrasket over, at alle de her oplysninger ligger der. Og jeg vil også sige, at hvis jeg nu fik en henvendelse fra dig, hvor du skrev, jeg har nogle billige billetter, så ville jeg være meget skeptisk over for at klikke på det link, du sendte med, eller hvad du nu havde, et billede eller sådan noget. Der ville jeg være meget skeptisk. Men noget af det, jeg kunne have gjort, det var, at jeg kunne se, hvad for nogle personer, du havde dig i den bestyrelse, du var i, og så ville jeg jo bare sende det fra deres e-mail og lade som om, jeg var dem. Og så ville e-mailen lade som om, det kom fra dem, og så troede du, det var en ven, der gjorde det. Så var det ikke fremmed, så var det ikke fra Christian, men det var en af dine medlemmer i den klub, du er. Ja, og så vil jeg jo klikke på det, fordi jeg vil stole på den, der sendte det, og overhovedet ikke tænke over det. Altså, Klaus, det må jeg da indrømme. Klaus, du står og nikker. Du arbejder som leder af de IT-eksperter hos politiet, der forsøger at forhindre det her. Ja, jeg havde en samtale med nogle af dem forleden, og så sagde de til mig, giv mig lige din mailadresse. Så fandt de heldigvis ikke noget på de der leaks. Men så sagde jeg, prøv lige mine børn og sådan noget. Vi fandt faktisk et familiemedlem, hvor der lå på en masse profiler, det samme password til det alle. Og det var et, jeg tænkte, skal jeg ringe til pågældende? Det gjorde jeg rent faktisk, og siger, du kan godt vide godt, hvad jeg arbejder og alt det der, og sige, du skal lige være opmærksom på, at dit password, det ligger offentligt tilgængeligt ud, og du bruger det samme password på alle dine profiler på nettet. Og det var et godt råd at se at få det ændret, og det skal jeg faktisk gøre i dag. Så det er lidt uhyggeligt, hvad man kan finde derude. Nogle af hackerne er nogen, som bare sidder derhjemme. Tidligere, når man skulle begå kriminalitet, så tog man måske et boldtræ og gik ud og slog nogen i hovedet, tog deres penge. Man kunne bryde et hus op, gå ind fysisk i huset, stjæle nogle ting. Man kunne gøre forskellige ting, hvor man var i mere eller mindre direkte kontakt med enten den forurettede med offeret, eller den forurettede offerets penge eller værdier. Men i dag, der kan hackerne både sidde derhjemme, altså jeg er lige ved at sige, i bar røv og tennissokker, og hacke sig ind på vores forskellige oplysninger, både hos firmaer og private. Det kan også være organiserede systemer, hvor de sidder i Danmark eller andre steder i verden. De har forskellige afdelinger i deres virksomheder. Der er måske nogen, der laver service. Der er nogen, der finder ud af, hvem offerne er. Der er nogen, der laver oversættelsesmaskiner, eller måske endda hyrer ind for at oversætte. Hvad er det, de kan bruge de her oplysninger til? Hvorfor er de penge værd, Christian? Jo, men først og fremmest, så handler det om afpresning. Altså ofte, så kan du være i en situation netop, hvor du har noget på din computer, som du ikke ønsker, at andre skal have, og så kan de kriminelle prøve at forsøge at afpresse det. Det kan også være sådan noget, som du har oplevet, det er, at man bruger det til at komme videre. Det vil sige, at man forsøger at finde en person, og så skal den person inficere en anden. Der var en ransomware, hvor computerne bliver låst. Der var der her for, jeg tror det er et halvt år siden, en kampagne, hvor hvis du inficerede en ven, så skulle du ikke betale penge til de cyberkriminelle. Altså lidt ligesom af det her pyramidespil, blot med ransomware, hvor man kunne sørge for at inficere andre mennesker. Så det er jo netop for mange gange for at få noget økonomi ud af det. Hvad gør I, Klaus? I patruljerer nettet til en vis grad, men ofte så hører I først om de her ting på et lidt senere tidspunkt. Ja, ofte hører vi måske ikke om det, fordi vi har noget, der hedder NC3-skyt, som er noget, der henvender sig til små og mellemstore virksomheder. Typisk nogle små virksomheder, som ikke har deres egen IT-afdeling og er opmærksom på alt det her. Og det er netop for at være med på lidt på forkant med, hvad rører der sig og sådan noget. Men der er mange mørketal på det. Det er faktisk rigtig mange virksomheder, der ikke rigtig ønsker at anmelde det her til politiet. Og det kan der være flere grunde til. En af dem er jo, at man måske er en produktionsvirksomhed eller noget drift. Man skal videre. Når systemerne kører igen, så skal vi videre. Og så er der også noget med image. Er det smart at udstille, at man har været sårbar? Og hvad med ens kunder og sådan noget? Er deres oplysninger blevet kompromitteret? Så vi får ikke, vi ser kun toppen af isbjørnet. Der er også historier fremme om enkeltpersoner, der har fået. De er blevet narret på den ene eller den anden måde. Står de frem? Ja, det helt store i øjeblikket, det er romance scam, altså hvor folk sidder med netprofiler, og der er faktisk lidt modne kvinder, der bliver franarret mange 100.000 af kriminelle fra Nigeria, som har lavet nogle profiler, udgiver sig for at være en eller anden fra den amerikanske hær, der er udstationeret, og så skal han på orlov i 14 dage komme til Europa, og hele den der sociale kultivering, som social engineering, som Christian kaldte det, altså man sidder og bliver fortrolig og får en chatven, og pludselig skal man låne 10.000, så kan man komme fra Afghanistan til Tyrkiet, fordi på live. Og så når man er der, så er alle ens kort pludselig spærret, fordi man har jo været væk fra den vestlige verden i et halvt år. Og så skal man lige have lidt mere og lidt mere. Og vi har altså fået nogle frygtelige eksempler på folk, der har sendt 200-300.000 afsted til folk, de ikke kender. Og som folk, som man eksisterer ikke. Det er en falsk profil. Og det er jo lidt trist. Louise, du markerer, at du er blevet kontaktet af en amerikansk agent. Desværre ikke. Men jeg tænker bare, er det ikke noget, der kommer til at forsvinde, når sådan nogen som min generation tager over internettet, fordi jeg vil ikke hoppe i den fælde. Jeg vil ikke tro på det.
Altså, eller hvad? Eller bliver de så bare klogere og tror, eller hvad? Altså, jeg er helt sikker på, at de bliver klogere, og de bliver jo bedre og bedre til det. Altså, jeg har været så privilegeret, jeg har de sidste 10 år deltaget i sådan en konference, hvor det kun handler omkring social engineering, altså, hvor de sidder i en boks, 200 mennesker foran, ligesom i gode gamle dage med Otto Leis, når vi havde kvit eller dobbelt. Der sidder en person i en lydløs boks og sidder og ringer op til virksomheder og sidder og hacker dem over telefonen. De har netop lavet noget, det hedder open source intelligence, det vil sige, de har kunnet finde frem til, ligesom jeg nu brugte en time på, der har de så haft 3 uger. Og hvis man har 3 uger til det, og ikke kun en time, så kan man altså meget mere. Og netop som sagt, altså det er folk, der sidder og åbner på løbet af 2 minutter. Hvis at man har god tid, som Claus er inde på, jamen, så kan man overbevise de fleste. Ja. Claus? Det er rigtig nemt at komme ind i en virksomhed. Noget af det, der hedder CEO-fraud, altså hvor man får sendt nogle mail, der udgiver sig for at være direktør, når man skal have overført nogle penge. Det er også startet med noget social engineering. Det er så nemt at få direktørens e-mail ned i receptionen, eller ringe op til en receptionist og sige, jeg fik ikke lige fat i det, jeg var til møde hos jer i onsdags. Og sådan. Hvis man er lidt flink og imødekommende, så får man den faktisk ret tit. Og så har man noget at arbejde videre med. Enten at komme ind og finde ud, kan man få adgang til hans kalender, så man ved, hvornår er han ikke på kontoret, hvornår er han ude at rejse, fordi det er der, man skal sende en mail, der ligner hans mail, eller hvis man kommer ind i hans rigtige mail, og så siger til økonomichefen, vi er i noget fortroligt opkøb, og du skal lige overføre de der 15 millioner, og det ser vi også. De er blevet bedre til det. Mange virksomheder har jo sagt, hvis du får en mail fra mig, så lav lige kontrolopkald, så der er blevet bedre, men vi ser dem altså stadigvæk. De IT-kriminelle bliver bedre til det. Vi ser heller ikke helt så mange af de her oprindelige Nigeria-breve, som er oversat utroligt dårligt med dårlig stavning og på alle mulige mærkelige måder. Det hele er blevet meget mere sofistikeret. Men Christian, du arbejder også med at både at forebygge, gøre folk opmærksom på, hvordan man kan beskytte sig selv. Du er også ude og slukke branden, når angrebet har fundet sted. Hvilke redskaber har I til det? Jo, men der har vi jo heldigvis nogle værktøjer, der gør, at vi kan finde de spor, der er de heldigvis efterlader dem. De gør jo, hvad de kan for at rydde op efter sig, men der arbejder vi jo heldigvis med nogle gode værktøjer, der gør, at vi kan ligesom finde frem til dem, og heldigvis også netop samarbejde med NC3-skytter og fortælle nogle informationer, videregive det, så nogle af de her skiderikker kan blive fanget. Hvilke våben har I i politiet? Jamen, det er jo svært selvfølgelig, når vi nogle gange er op mod kriminelle i Nigeria og andre steder, så nogle gange så går vi også ind og laver det, der hedder disruption, hvor vi siger, at selvom man som politimand selvfølgelig gerne fange forbryderen, men nogle gange må man også erkende, at det er en håbløs opgave. Det er i nogle stater, hvor vi måske ikke har det bedste samarbejde, eller intet samarbejde overhovedet, og så må vi gå ind og lave det, vi kalder disruption, altså forstyrrelse. Og der har vi nogen, der patruljerer nettet, og der ligger jævnligt danske kreditkortoplysninger til salg, hvor der ligger både den 16-cifrede kortnummer og udløbsdato og koden til salg derude. Og der går vi så ind og sammen med bankerne og spærre kortene. Og det er død irriterende at stå nede i Irma lørdag formiddag og købe for 800 kroner. Man har gæster og bliver stresset, og det er spærret. Men vi gør det altså en god sagstjeneste. Og at netop at for ikke at de skal blive misbrugt. Det har jeg prøvet. man siger sådan groft sagt, der er 3 typer af IT-kriminalitet. Der er truslerne, der er økonomisk kriminalitet, og så er der digitale sexkrænkelser. Er der nogen af jer her i publikum, som har været ude for, at jeres konto er blevet spærret, at I har mistet penge eller et eller andet? Det er meget normalt. Der er en dernede. Kan du ikke prøve at sende en mikrofon rundt? Jamen, jeg har prøvet, at min kreditkort er blevet brugt i 3 forskellige stater til at købe typisk sådan noget junk food. Og det er stater, jeg aldrig har været i, og det er meget små beløb, men jeg undrede mig og tænkte, hvorfor er der nogen, der har købt noget mad hos en eller anden kinesisk fastfoodkæde til 50 kroner. Det var 3 meget små beløb, men det endte med, at jeg fik spærret mit kort, og jeg fik pengene tilbage, og ingen ko på isen. Men det var efter en ferie i USA, hvor jeg har et sted, hvor jeg tænker, det var sgu nok der, fordi det var svært at betale, og det virkede ikke, og der var meget i vejen. Hvor jeg til sidst betalte med kontanter, men jeg var nødt til at få mig et nyt kort og spole tilbage på den måde. Kan I fortælle, om det her i virkeligheden er en test? Hvorfor små beløb? Det er en test. Altså, inden man begynder at lave nogle store indkøb, så tester man lige kortet. Hvis det går igennem en 50'er, så kan man også bruge det til noget større bagefter. Der var en herre nede i en lyserød. Jeg har også blevet brugt til at købe mad, tror jeg det var, i Thailand. Der er bare den detalje, jeg har aldrig været i Thailand. Men det var faktisk Eurocard selv, der reagerede åbenbart, at deres algoritmer sagde, at det havde de ikke registreret, at jeg var. Og det var Eurocard selv, der reagerede over for mig. Så du bliver kontaktet af Eurocard, der siger, er det rigtigt, du er i Thailand? Vi har et fuldstændig mærkeligt forbrug hos dig. Normalt vi har jo købt
hotel, eller flybillet eller noget andet, der antydede, at jeg var på vej til Thailand. Men her var det noget småbeløb. Det var tydeligvis en test. Har du fundet ud af, hvordan de kan have fået fat i dine oplysninger? Nok på samme måde som, at når nogen restauranter skal betale, så altså pludselig så bliver det, om vi tager lige maskinen bagud. Det oplever du også i Danmark. Så skal man bare være oppe på duerne. Man plejer at sige netop, at man skal aldrig nogensinde forlade sit dankort på en restaurant eller et andet sted. Du skal være der, når du kører det igennem maskinen. Der er nogle gange, og især i udlandet, hvor de prøver at tage jeres dankort og lige gå ud bagved. Og tit og ofte, så er det bare fordi, du skal betale regningen. Men nogle gange, så sidder der altså også nogen, som virkelig hurtigt kan kopiere kortet. Det ser I også, Claus. Ja, og du kan jo i dag, med, hvor alle render rundt med et kamera, der kan du tage et billede. Vi ser det jo også med fulde folk i en taxa, hvor kortet bliver tabt på gulvet. Man kan lynhurtigt tage et foto af for- og bagsiden, og så kan man handle på nettet. Den fulde mand, han vågner langt op ad næste dag, og så har man svindlet for flere tusind kroner. Louise, har du nogen oplevelse med det her? Lige omkring mine kort og sådan noget, altså udover at jeg også har været i den situation, hvor Danske Bank selv henvendte sig og sagde, nu skal du ikke bruge det her kort mere, vi sender et nyt. Der fandt jeg så aldrig ud af, hvad det kunne være, der var sket, men det har givetvis været det samme. Men altså, jeg synes, noget af det, jeg oplever, noget af det, jeg synes er creepy, det er også den form for apps og sådan noget, der findes. Altså, jeg har for eksempel prøvet at ringe til en af mine kilder, som jeg aldrig har talt med før, og så tager han telefonen og siger, hej Louise. Og igen, mit telefonnummer er jo hemmeligt, så jeg siger, hvordan fanden ved du, hvad jeg hedder? Det er sådan en app, jeg har, den ved, hvad alle, der ringer, alle numre har den bare kodet ind for mig. Og der tænkte jeg, altså sådan, hvordan fanden kan det lade sig gøre? Ja, jeg som tror, der er to muligheder. Mulighed 1, det er, at der er en hans netværk, der bruger samme app, der har indtastet det, så vil det sige, at det er delt imellem. Altså, der er jo rigtig mange af de her apps, som beder om lov til at kigge i telefonbøgerne, og så deler de det her på tværs af det. Eller også er det, den app, den har lavet noget scanning, og har lavet det automatisk, som jeg sad og brugte en time på, og fandt frem til det nummer, og har kodet de to ting sammen. Så hvor mange herinde sidder til ofte og tjekker, hvad jeres mikrofon og jeres, jeres telefoner har lov til? Fordi der er jo rigtig mange af de apps, som I har installeret, de giver jer lov til rigtig meget. Er der nogen, der har tjekket det nogensinde? Åh, det er godt. Ja, et par stykker. Kan vi ikke få en mikrofon ud til en af dem, der lige kan fortælle, hvorfor og hvad det er, I tror, der kan ske? Jo, men jeg har da ikke lyst til, at der er nogen, der lige pludselig kan optage mig og filme mig eller lydoptage fra min telefon. Og så vil jeg hellere ind og slå mikrofon og kamera til, når jeg skal bruge det. Så derfor så slår jeg det fra. Har du klistret noget over kameraet? Ja, det har jeg. Ja, det er godt. Og Claus, kan de kriminelle det? Gør de det? Ja, det gør de. Jeg har også klistret mit kamera til på min computer. Det har jeg ikke lyst til, at de følger med. Man skal jo tænke på også i dag, hvis man går til møder, der er flere og flere, som ikke tager mobiltelefoner med ind til et møde, fordi der kan det rent faktisk aflyttes og bruge telefonens mikrofoner. Det er jo den her moderne verden, vi er op imod. IT-udstyr bliver mere og mere avanceret, og folk køber alt muligt og installerer det, uden at ændre de koder, der er fra producentens side, eller den, man får det fra. Og det er også et kæmpe problem. Og nogle gange kan man også vente om at sige, måske steppe lidt ud af hacker. Mantraet, det er også firmaer, der lever af, at I har givet dem lov til, at de må tage jeres data, så hvis I har en messaging-app, der hele tiden har adgang til det, så optager, hvad I laver, jamen, så kan de bruge det til at sørge for at målrette noget rigtig god reklame til jer. Det er ikke så meget hackning, men det er også lidt lige så meget, det er den samme awareness, I skal være klar over. Vi har set nogle eksempler med systemer, der lige pludselig breder sig sådan, så du skal betale for at få din konto igen, for at få din computer åben. Hvor meget ser vi det i Danmark? Christian? Jamen, ransomware er desværre stadigvæk udbredt, og netop også fordi det er jo noget, hvor at man bare som cyberkriminel sender en masse e-mails ud. Man forsøger at ramme så mange som muligt. Man forsøger at prøve, er der nogen, der klikker på linket? Er der nogen, der downloader filen? Er der nogen, der gør noget? Og det er jo meget sjældent noget, der er målrettet mod den enkelte person. Altså eksemplet her med i morges, hvor jeg sidder direkte og går efter Louise, det er jo meget specielt. Det er meget målrettet mod det, men det er ikke den generelle, som ransomware og malware ofte er. Flere virksomheder med flere hundrede ansatte tjekker en gang imellem, er ved at sende en mail rundt fra deres et eller andet konsulentbureau, som laver det her tjek, og 5-6% vil jeg tro, klikker på det i sådan en virksomhed på et eller andet, at du skal lige opdatere det her, vi har fundet. Det ser super troværdigt ud. Man skal huske på alle de link, man får. Man får heller ikke link fra sin bank. Og hvis man er i tvivl om et link, så gå tilbage til hovedsiden for banken eller for firmaet, og så find spørgsmålet der. Lad være at klikke på alt det, der kommer ud. Altså fordi, nu spurgte Louise, hvad med de unge, og de klikker ikke på det.
Altså for nylig, der fik jeg en på min arbejdstelefon, hvor der sagde, gud, jeg har vundet en iPhone. Så sagde jeg til mine børn, ej, hvor fedt, så jeg kunne aldrig drømme om at klikke på det, ikke? Og så fik vi en snak om, at jeg har nok ikke vundet sådan en iPhone, vel? Altså, og der er de unge måske lidt mere tilbøjelige til at og de der ting, altså nogle gadgets og nogle noget moderne tilbehør, ikke? Så. Det sker altså også rigtig tit for mine forældre, at de spørger, har jeg mon vundet den her iPhone? Nej. Nej, det har du ikke. Når vi alle sammen beskytter os rigtig godt med de her passwords, og vi lytter til Christian, og vi har ikke det samme password på vores forskellige enheder, så kan du faktisk ret tit alligevel gå ind og finde ud af, hvilke passwords vi har. Vi kom til at spørge Christian lidt om password i går, og så begynder han at lysne helt op i hovedet og bliver rigtig, rigtig glad. For passwords, det er sjovt. Hvad er det, folk gør? Hvor begår vi fejlen i vores passwords? Jo, men altså, udgangspunktet, det er jo, vi er jo mennesker. Og vi skal prøve at huske noget, og mennesker kan jo rigtig godt lide, at der er systemer. Så ofte så plejer man jo at have et password, som har et eller andet systematik. Og hvis man er på en arbejdsplads, jamen så er der måske nogle politikker, man skal udfylde, når man har startet. Når jeg kommer ud mange gange og kigger på password, så er det en meget kendt password. Det er årstiden, og så er det sæsonen, og så hvad hedder det, et årstal. Sommer 2018. Sommer 2018, det er, eller efterår 2018, det er ofte noget, jeg kommer ud. Og det, som der er så spændende ved det, det er jo netop, at hvis man går ned og kigger på personer, så siger man, hvordan er det? Hvordan ændrer man så passwordsene? Har man haft et password, der hed Sanne05, jamen så næste gang hed det Sanne06, og så hedder det måske Sanne07. Måske med et udråbstegn til sidst, men man lærer den her metodik, og man lærer det her omkring mennesker, der ligger bagved. Og så er det også derfor, jeg altid siger, at hvis man skal gøre noget, så brug en password manager. Det er noget, at der kan sørge for, at man har unikke password. Der var mange af jer, der havde det samme password flere steder. Så kan I få et unikt password, der er til den enkelte enhed, og så på den måde kan I holde styr på det. Vi begår også fejl på vores telefoner. I morges, der skulle Christian lige låne en af kollegernes telefon for at vide, hvad koden er, og råber, åh nej, det er den femte værste. Hvad handler det om? Jamen, det handler omkring igen lidt det samme som før med password. Vi kan godt lide mønstre, og hvis man kigger på, hvordan folk de har nogle af de her passwords til deres telefoner, jamen, så er det nogle mønstre, man går rundt på, man kan lide at have. Og det er meget, kan man sige, typisk for os. Og hvis jeg står og kigger jer over skulderen, jamen, så vil jeg meget nemt kunne prøve at finde ud af, hvor I er henne, og så det at være gæt jeres password. Og jeg har ofte 10 forsøg, og det er mere end rigeligt mange gange, selvom det er 6 cifre, hvis man sådan kan kigge på det. Hvor mange her har deres Bluetooth åben på jeres telefoner? Det er der en del, der har. Også heroppe. Christian, hvad kan man bruge det til? Jamen, nu er det så vil jeg både Bluetooth og Wi-Fi. Jeg har taget sådan en lille enhed med her. Den hedder et Wi-Fi Pineapple. Det lyder meget eksotisk, ikke? Det er sådan en enhed, man kan købe. Den koster $100, så det er jo noget, alle kan være med på. Det den her gør, det er, når jeg sætter den ind i min computer, så sidder der sådan nogle små antenner på her. Den lader som om, at det er jeres Wi-Fi hotspot hjemme hos jer. Og når I så sidder på jeres telefon, jamen så al trafik kører gennem min lille enhed her. Det er en lille mikrocomputer, der sidder her. Og så kan jeg sidde og fange jeres passwords. Jeg kan sidde og finde ud af, hvad for nogle sider I er på. Og den måde, I opdager det på, det er lige pludselig nede ved jeres ikon, i stedet for, der står jeres sædvanlige teleselskab. Jamen, så vil den så stå, som om den er på wifi. Og jeg vil næsten vide på, at hvis I alle sammen lige tjekker jeres telefon nu, jamen, så lægger I ikke mærke til, om den er på jeres teleselskab eller wifi. Jeg har den ikke tændt, og jeg sniffer ikke min password lige nu, så det er ikke derfor, jeg siger det. Jeg skal have lov til at gøre det, jeg bruger det her, når jeg har lov til at gøre det. Men det er bare et eksempel på, hvor barrieren for de cyberkriminelle er blevet enormt lille. Den her, den koster som sagt ingen penge. 10 år siden, der var det meget dyrere. Claus, hvilke redskaber ser I, de bruger, de kriminelle? Jamen, de finder jo på nye ting hele tiden, og det er jo det, der gør den her verden så svær, at man skal følge med. Og det kan man ikke som almindelig forbruger. Altså, vi havde en debat op her før, hvor man siger, hvordan som almindelig forbruger, hvorfor skal jeg hele tiden? Hvorfor er det ikke bare i orden? Men der var nogen, der havde købt en router, og så spurgte man, er den 3 år gammel? Er der opdateringer til den? Vi glemmer at opdatere vores ting. Og så har vi nogle router fra teleselskab eller internetudbyderen, som ikke på automatik bliver opgraderet, sammen med vores computer og sådan noget. Så det er et problem at følge med. Jeg kan godt forstå, det er uoverskueligt for folk, men altså, de bliver dygtigere og dygtigere. Og det, man skal huske på i den her verden, det er, at kun 50% af verden er på internettet. Når man bliver spurgt, om man kan spørge lidt om fremtiden, så plejer jeg at sige, at jeg tror bare, det bliver værre. Hvad kommer der til at ske? Hvorfor? Jeg siger bare, det er bare så irriterende, at man ikke bare at tingene ikke bare er nemme. Ja. Fordi det er jo derfor, at det hele er blevet digitaliseret. Ja. Det er for at gøre det nemt for os. Ja. Det bliver lige pludselig meget besværligt. Ja.
Og ja. Nogle gange, når vi vil prøve at gøre det nemt for os, så skriver vi koden til vores wifi på bagsiden af wifi-boksen. Hvis vi så efterfølgende har indbrud, eller man tænker, der er nogen, der har været i huset, som ikke, så tror jeg måske ikke, man ændrer koden automatisk. Men i virkeligheden der er rigtig mange, der skriver koden til deres wifi bag på boksen, for så har vi den. Der er rigtig mange, der skriver deres koder forskellige steder. Der er rigtig mange, der har taget et billede af deres pas, som de har liggende et eller andet sted. Alle de her data omgår vi på en, jeg er ked af at sige det, men meget usikker måde. Ja. Hvad med dem, der sætter kamera op? Så køber et eller andet billigt ned i byggemarkedet, og der er en standardkode på det, og så sætter man det op, og det smadrer smart. Man kan følge med, om der er nogen i ens hjem, og man er på ferie. Men hvad med den, alle andre kan også følge med? Altså, jeg vil ikke selv sætte sådan noget. Claus har fortalt, at han har faktisk fået installeret en alarm derhjemme. Og den mand, som kom og installerede alarmen, ville også sælge Claus et overvågningskamera. Altså et kamera, så man kan se, om der er nogen inde i lejligheden, inde i huset. Og det er jo rigtig smart. Så kan man blive tryg. Man kan se, at der ikke er nogen. Men du sagde nej. Ja, det gjorde jeg. Jeg har alarm på mit hus, fordi jeg tror, det hjælper. Jeg får en forvarsel om, hvis der er noget, og man kan ringe til naboen. Jeg synes, det er en god idé. Men han sagde, vi skal det der med. Så han, politiet er rigtig glad for det. Så det er muligt, men det kommer ikke til at ske i mit hjem. Altså, I skal ikke sidde på vagtcentralen og følge med i, hvad jeg laver derhjemme, eller nogen, der kan hacke sig ind i det. Så det har jeg ikke lyst til. Og jeg tror jo også netop det, der er det, men det er, det kan godt være, at kameraet det er sikkert nu. Men som du selv var inde på, Claus, tingene ændrer sig. Der er, de her kameraer de bliver uheldigvis jo sårbare for, at de cyberkriminelle finder nogle ting. Der findes en hjemmeside af shodan.io, som er sådan en hjemmeside, hvor man kan søge efter Internet of Things, der står åbne, så man kan gå ind og skrive webcam Danmark, og så finder du altså webcam, som lignagtigt opfylder de kriterier, som Claus er inde på, hvor du kan sidde og se, de fleste af dem, det er udendørs billeder og sådan nogle ting, men det viser netop, hvor nemt det er for de cyberkriminelle, og hvor åbne tingene bliver sat op. Men hvad er risikoen? Fordi man kan jo godt sidde her og blive en lille smule skræmt og irriteret over, at man ikke kan færdes nogen steder. Du synes, det er irriterende. Hvad er risikoen for os som helt almindelige borgere? Christian? Jamen, risikoen er jo netop, som sagt, hvis der kommer nogen og vil noget en ondt. Altså, det er jo netop, som sagt, hvis jeg ville Louise noget ondt, jamen, hvis der var et webcam, så ville jeg sørge for at vide, hvornår hun var der. Hvis jeg skulle ind i hendes lejlighed, så giver det mig rigtig meget. Så skal jeg ikke sidde i en eller anden bil og sidde og overvåge en. Kameraet fortæller mig, hvornår jeg er der. Jeg kan sætte sådan nogle små enheder op i hendes hjem, så jeg kan følge med, hvad hun laver. Jeg kan optage hende og sådan nogle ting. Det gør det jo langt nemmere for mig at vide det. Så. Hvad siger du, Claus? Ja, det er rigtigt. Altså, vi er oppe i den digitale verden, og vi ser det jo også med vi har haft med krisecenter at gøre, hvor kvinder søger beskyttelse fra nogle voldelige mænd, og så kan man fysisk beskytte dem, men mændene følger dem stadigvæk digitalt. Altså, det er den verden, vi er oppe imod. Hvordan sikrer vi os, at ingen kan følge med, hvor vi er? Altså, det er rigtig smart, Find My iPhone og alt muligt andet. Og det er også det der med nogle af de der apps, hvor de unge kan hele tiden se, hvor er de andre. Og det skal man lige sige, hvis man er forældre her, og så har givet lov til, at de er alene hjemme, og der må komme 8, så kan alle andre se, der er den der. Så kommer det der party crash, og så har man lige pludselig 40 i ens hjem, mens man er ude. Og det er jo den der digitale verden, og de unge er vilde med de der ting, man kan og sådan noget. Men man skal virkelig, virkelig tænke sig om. Jeg fik en henvendelse fra Folkevogn for nylig. Jeg har kørt en Golf. Om jeg ikke skulle have sådan en lille bil, så kunne jeg altid finde den. Altså, jeg plejer godt at kunne huske, hvor jeg stiller min bil, og hvis jeg ikke kan huske, hvor den står, så er det nok, fordi jeg er en tilstand, hvor jeg ikke bør køre i den. Det har jeg altså ikke lyst til. Men Claus, jeg kan gå ud og købe sådan en her på nettet, ja. Og jeg kan formentlig også finde en video på YouTube, der fortæller mig, ja. Hvordan jeg bruger den. Det tager ikke særlig lang tid. Er lovgivningen sakket bagud? Er det fordi, vi ikke forstår, hvilken verden vi lever i? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg synes egentlig, vi har nogle gode værktøjer efterforskningsmæssigt, sådan generelt. Og jeg synes også, vi har en god dialog med ministeriet, når der kommer nogle nye ting. Men altså, så det føler jeg egentlig, vi har. Men den teknologiske udvikling går stærkt. Det gør den. Altså. Louise, du synes, det er rigtig irriterende. Du er formentlig mere bevidst end de fleste, fordi du arbejder og dækker kriminelle. Der er nogen, der ikke skal vide ting og sager om dig. Alligevel, så nogle gange, så gider du ikke lige skifte et password alligevel. Hvor meget tænker du over, hvordan du bevæger dig? Jamen åbenbart ikke særlig meget, kan jeg jo se. Jeg tænker over, hvad jeg deler, og jeg tænker over, hvordan mine privatlivsindstillinger er på de sociale medier. Men når det kommer til passwords, altså, så har jeg da haft sommer 2017 som password sidste år. Det er ikke mit nuværende password. Det er nemlig sommer 2018. Ej, bare rolig. Noget den dur dog. men det tænker jeg nok ikke så meget over, som jeg bør gøre. Jeg tænker heller ikke over at beskytte min computer på den måde, at når jeg sidder i det offentlige rum, så kan folk jo godt følge med på skærmen. Jeg har heller ikke noget foran mit kamera og sådan noget. Det tænker jeg nok alt for lidt over i virkeligheden.
Kan vi ikke lige prøve at vende tilbage til det, der hedder social engineering? Det er noget, der lyder simpelthen så hyggeligt. Det er noget socialt, det er noget... hvor er det rart alt sammen, social engineering. Hvor meget kommer det til at fylde fremadrettet? Jo, men det kommer til at fylde mere og mere. Altså, de bliver jo så også bedre. Altså, jeg tror, der er mange, der kender nogen, der er blevet ringet op. Hello, this is Ibrahim from Microsoft. You have a problem. I need to log into your computer. Altså, det er, der er social engineering bare meget lavt sat. Og der, men netop det her med, at når de så ringer og forsøger at gøre det primært over telefonen, de kan også gøre det via sms, men det her med, at man har samlet nogle informationer, har brugt nogle af de ting, der ligger tilgængelige for netop at prøve at finde frem til noget, om det så er en romance-scam, eller det er noget andet, de forsøger at komme ind, jamen det at kunne bruge, at man virker meget overbevisende, fordi hvis jeg netop skulle ringe til Louise og ikke vidste noget om Louise, jamen, så ville jeg ikke være særlig overbevisende. En time inden i Louises indstilling, jamen, så ved jeg en masse om Louise, og jeg har en masse ting, hvor jeg kan lade som om, jeg kender nogle af Louises venner. Jeg kan lade som om at sige, jamen Michael har sagt, at jeg skulle tage fat i dig i forbindelse med det her fodbold, og du var meget interesseret i det. Jamen det virker meget mere overbevisende, og du kan, jeg sender lige en e-mail, og jeg forwarder, for jeg fik fra Michael, og så kan jeg lade som om, jeg har fået e-mailen fra Michael og sender den til dig, og det virker bare meget mere overbevisende. Men altså, hvis det bliver så overbevisende, så kan vi vel nærmest ikke klikke på noget som helst. Jo, du kan klikke på noget, men igen, det er, du skal have paraderne oppe, og det kan man sige, den der papir, der hedder det sølvhat, som jeg render rundt med, den tror jeg ikke, I alle sammen skal have på. Claus? Jamen, vi er som danskere jo enormt, venligt folkefærd, tror på det bedste i alle mennesker, og man kan komme rigtig langt ved at være flink. Altså, vi ser det jo i firmaer, nogle steder begynder man at få en mere og mere restriktiv politik, for at komme ind fysisk, altså, men man kan godt komme ind, hvis man er venlig nede i receptionen, og jeg skal lige op, og jeg kan selv finde det op, og sådan noget. Der kan man finde rundt, og sammen er det med den digitale verden. Altså, vi er meget nemmere at logge direktørens e-mail ud af, altså, eller fra sekretæren, eller fra receptionisten, fordi man er også opdraget til, hvis man afviser dem det, vi lever af måske at sælge en eller anden vare, og virker vi nu fjendske eller uimødekommende, og sådan noget. Så det er jo den der balancegang hele tiden, men vi er jo vant til at tro på det bedste i mennesker. Jeg var oppe i en debat oppe i domstolenes telt i går, hvor rigspolitichefen stod og fortalte om patruljeringen på nettet, og når vi ser politimændene, jamen så opfører vi os bedre. Ser vi jer ude på nettet? Hvor er I? Hvad gør myndighederne for at passe på vores data? Jamen, vi patruljerer på nettet, men det er ligesom i den virkelige verden. Vi kan ikke være på hver gadehjørne. Men selvfølgelig kunne jeg godt bruge flere folk til det her, fordi nettet er jo voldsomt stort. Men det er jo der, jeg tror, at fremtiden ligger, at man skal mere ud og være aktiv derude som politimyndighed. Kriminaliteten flytter sig. Ja, jamen, kriminaliteten flytter sig. Hvis vi kigger de sidste 10 år, så er den økonomiske kriminalitet er helt eksploderet på nettet. Og digitale sexkrænkelser er også i voldsom vækst. Og så er der den sidste med trusler, hvor nogen de tror, det er sådan lidt omkostningsfrit at sidde derhjemme og true en minister eller en anden kendt person og svine nogen til. Fordi det er så nemt, det kan laves på 10 sekunder. Men det er det altså ikke. Der er ikke fri leje ude på nettet. Retsplejeloven og straffeloven og andre bestemmelser gælder også. Hvor er fremtiden? Men fremtiden er jo netop i at sørge for også at tage fat i vores unge. Altså jeg tror, at jeg er så privilegeret, at jeg også får lov til at komme ud og undervise de unge nogle gange til sikkerhed, altså fra 6. til 9. klasse. Og jeg oplever netop også det samme, at de tror, det er omkostningsfuldt. Altså de tror, de kan lave gå op og se en video, hvordan man laver DDoS, og så kan man gøre det mod nogen. Og nej, men det var da meget skægt, men det er faktisk kriminelt. Vi har deling af billeder, der ikke skal deles, og alt sådan nogle ting. Jeg tror, at den her oplysning til vores unge mennesker om et, det er faktisk kriminelt. Så når jeg er ude, så går jeg meget ud og fortæller, du må ikke købe sådan en her, du må ikke sætte den op, fordi du skal være klar over, hvad der er lovligt og hvad der ikke er lovligt, og samtidig med, at der kommer en større forståelse for IT-sikkerhed. Det mener jeg er fremtiden. Men på den anden side kan vi jo heller ikke gå og være bange hele tiden. Jeg har et dankort, jeg er blevet rigtig, rigtig glad for det der med, at jeg ikke behøver at taste kode som regel. Jeg kører det bare lige hen over maskinen. Men hver eneste gang, jeg gør det, kan jeg ikke lade være at tænke over, er der andre, der kan bruge mit dankort på den måde? Kan man komme tæt på det og bruge det? Skal jeg bare slappe af? Er det fuldstændig ufarligt? Altså, jeg kan scanne dit dankort inden for 15-20 centimeter. Så der kan jeg scanne det, fordi nu er jeg tæt nok på. Altså, så der er jo en risiko ved det. Men igen, jeg synes, du havde en god pointe. Det skal være let. Altså, jeg er en stor fortaler af det her det kontaktløse dankort. Jeg synes også, det er en rigtig god idé, fordi det gør det let. Og det er jo også det, IT skal handle om. Og det har faktisk været effektivt i forbindelse med de trick-teorier, der er, hvor specielt ældre mennesker, som står og taster koden, og så bliver de
udsat for ligesom et overfald ude på parkeringspladsen, hvor en holder dem hen med at snakke og brede et stort kort ud, og hvor er jeg henne, og så er der andre, der skal stjæle kortet, og så kan hæve 15.000 bagefter i banken. Så der er det med til, at koden ikke kan aflure, så det har også nogle fordele. Det der. Så vi skal ikke være bange for det hele. Nej. Der er også kommet en anden ny, rigtig, rigtig smart ting. Der er kommet et system, så I ikke behøver jeres NemID nøglekort, som altid bliver lidt fnullet, og der skal bestilles nye. Hvor mange her har downloadet den her app-system, så I har jeres NemID digitalt? Det er der nogle stykker, der har. Du har også, Louise. Claus, har du? Nej, det har jeg ikke endnu. Jeg var lidt i tvivl, jeg var ved det den anden dag, og nu deltog jeg i en debat heroppe for en times tid siden, og der var en IT-ekspert, at det ville han ikke, fordi han var holdt meget af den der tofaktorgodkendelse, og den mente han var lidt et problem, at den ikke var på... Kan du ikke fortælle, hvad en tofaktor er? Jo, det er, altså på NemID, hvis man går på sin bank, så skal man jo typisk først sætte sit personnummer og en kode, og så kommer der det, vi kender fra papkortet, hvor man lige skal finde. Det er sådan en tofaktor for at komme ind, og det er meget fortaler for, man bruger. Louise, du har hentet den. Ja, men det er jo, fordi jeg synes, at det er dejligt, at det er nemt, og jeg har også været så meget dumdristig, at jeg har et billede af mit NemID på min mobiltelefon. Ej, det må man ikke. Sådan, at jeg ikke behøver at have det med. Fordi det er jo, altså, jeg skulle da træls at skulle gå rundt Louise, i sådan en kone. Der er sådan et kon heroppe på NemID, hvor der står fotografering forbudt. Jo, men det står der også ude i Pusher Street på Christiania, der tager vi også billeder. Men der tror jeg heller ikke, du får råd. Og Christian, du sidder og piver lidt. Nej, men altså for mig er det netop også omkring, at de steder, hvor vi lægger vores ting op, altså nu har du en iPhone, og hvis jeg forsøger at komme på din iPhone med et af de passwords, jeg har, jamen så vil den heldigvis fortælle dig, at jeg har gjort det. Så det øjeblik, at jeg nu, hvis jeg fik lov, hackede din telefon, hackede din iCloud og din iPhotos, og så derfor kom ind og så dine fotos, og derfor havde din, nu i hvert fald dit NemID, jamen så ville du få en mail omkring, at det var sket. Og det er lidt det samme to faktorer. Så er det godt, jeg har push, så den kommer med det samme. Nå, men jeg tænker bare, at udover, at du skal have mit NemID, så skal du jo også have mit CPR-nummer og den kode, jeg har valgt. Og så tænker jeg, at det kan godt være, at du kan få en af tingene, men du kan ikke få dem alle tre. Men hvad siger du? Har du downloadet appen? Ja, samme svar som dig, ikke endnu. Det er også netop som sagt, jeg er ikke så forfærdelig meget for det der finger-touch. Vi er på folkemøde. Jeg fik lidt meget at drikke i går. Altså, jeg tror måske, jeg kunne overtales til at gøre ting. Altså, så det er lidt det samme. Kunne du nogensinde finde på at lave en fingeraftryksscanning på din kones telefon? Nej. Ja. Hvor mange her har været bange for at bruge det kontaktløse dankort, har været bange for at bruge NemID-appen? Ikke rigtig nogen. Der er en enkelt hernede. Kan vi ikke prøve at få en mikrofon dernede? For den skeptiske herre. Hvorfor? Hvad er det for overvejelse, du gør der? Jamen, det er det samme, som I sagde. Det der fysisk kort, det skal de have fat i, så. Jeg vil ikke have appen. Og du har ikke taget et billede af det og har det på din mobil? Nej. Hvad var det andet var? Det er det kontaktløse dankort. Ja, jeg har fået det, men jeg er egentlig ikke så vild med det. Jeg kan godt se, det er smart, men jeg er bekymret for de der kan gå forbi og læse det og sådan noget. Men jeg har et. Du skal bare holde dig 20 cm fra Christian. Ja, det gør jeg. Christian, du arbejder hos NNIT. I har en taskforce af dygtige mennesker, der kan gå ud og slukke branden, når nogen er blevet hacket. Uden at sætte navn på virksomhederne eller de personer, I har arbejdet med, kan du ikke prøve at fortælle om, hvad er det, du har set? Jo, men det har jo netop ofte været, hvor der er nogen, der har prøvet at komme ind for at skulle prøve at få noget information. Virksomheder, der har intellectual property, der har noget kerneværdi, de vil prøve at beskytte. Og det er jo netop også mange gange et vigtigt budskab, også til folk her. Altså, sørg for at beskytte jeres ting. Hvis I har noget, der er vigtigt for jer at gemme, så kom det ind i et skab eller et endnu bedre et pengeskab. Men det, de forsøger at prøve at komme ind i hos virksomhederne, det er jo ofte ting, de kan bruge til at tjene penge på. Det var eksemplet med nogle af de her kriminelle. Eller også er det simpel kriminalitet gennem ransomware. Ja, for du har også fortalt mig, at nu er det jo heldigt, at Christian er en af de gode. Og det insisterer vi på, at han er i hvert fald i arbejdstiden. Men jeg har også set dig gå forbi en helt simpel hængelås. Og du kunne ikke gå forbi hængelåsen, uden at vise, at den kunne du faktisk godt åbne. Og du har rent faktisk også et dirkesæt med her til Bornholm. Altså, man går jo ikke hjemmefra uden, hvis der nu var en lås, der skulle åbnes. Jeg har et liggende i min pung hele tiden. Men der er jo også nogen, som bare synes, det er sjovt at komme ind, fordi der er en udfordring. Skal vi være bange for dem? Jeg tror, det er lidt det tilbage til, som Claus startede med at sige. Der er de her forskellige typer, og mange af de her typer, som faktisk gør det for
for at oplyse, altså gå ud og gøre opmærksom på det. Der har været heldigvis flere sager, også i Danmark, hvor der har været nogle af de her faktisk etiske hackere. De får så ikke penge for det, men de gør det etisk og fortæller, jamen der er et problem, den her lås, der er over hos politiets bum, den er ikke god nok, den skal du gøre noget ved. De samme hængelås, som der er hos virksomhederne, ud og fortæller dem, jamen I har et problem. Producenterne af software får at vide, og at der er faktisk problemer med det. Det er jo faktisk blevet således, det er også, man kan tjene penge på det. De her forskellige softwarevirksomheder, de er udlavet sådan så bug bounties. Det vil sige, hvis du finder en sårbarhed, hvis du finder et problem i softwaren, jamen så får du faktisk penge for at identificere og være med til, at problemet kan blive løst. Claus, kan du fortælle om nogle af de sager, du har siddet med her for nylig? Ja, vi har jo mange grimme sager og sådan noget, både med, hvor det går ud over børn og unge og sådan noget, men med, hvis det er over i hackerdelen, så kan man jo sige, at her for nylig blev Kommunernes Landsforening hacket, og der blev en masse profiler lagt ud, og det var ikke fordi, der var noget kritisk i det, for der stod kun deres navn og stilling og e-mail, men der stod også deres password, og det vi hørte tidligere med, at folk bruger det samme, så der gjorde de det. Skynd sig at skrive til folk, hvad der var sket. 40.000 mails. Noget af den til 40.000. Og skynd at skrive ud, skynd jer at ændre jeres password andre steder. Fordi det er der, den store udfordring ligger. Fordi det var ikke fordi, de oplysninger var noget værdi i sig selv. Men man kunne gå videre med det. Og hvor ligger værdien? Hvor mange penge er der i det her for de kriminelle? Der er mange, fordi det er jo derfor, de er her. Men det er utroligt svært at svare på. De kriminelle er, hvor pengene er? Ja. Jamen, kriminaliteten flytter jo over på nettet. Man kan sige, hvis man ser alle mulige kriminalitetsstatistikker, så falder det faktisk kriminaliteten i det danske samfund. Men der et sted, det stiger, det er den digitale verden. Er der nogen fra tilhørende, der har lyst til at stille spørgsmål til Christian eller Claus eller Louise? Er der nogen, der brænder inde med et eller andet? I undrer jer over, at jeres mail opfører sig mærkeligt, eller hvad ved jeg? Der er en her. Når nu man kan gøre så mange ting, og man har så stor opmærksomhed på det, hvordan kan det så lade sig gøre, at man kommer ind i store virksomheder, som man som for eksempel så med Mærsk for et år siden? Jeg vil sige, lige med Mærsk var det jo, de blev ramt af et angreb gennem Ukraine, hvor det, der var ikke nogen interaktion. Altså ofte, når man ser de her hackerangreb, så er der sådan to typer. Der er en interaktion, der er nogen, der klikker på noget, der er noget, der downloader noget, der nogen tager en attachment, eller også er det simpelthen på grund af, at der er en sårbarhed i det system. Lige Mærsk eksemplet, det var, at de blev ramt af en sårbarhed, hvor de faktisk ikke kunne gøre noget. Så det er jo eksemplet på, hvor det er. Din hjemmeruter, som du har stående derhjemme, jamen hvis den ikke er blevet opdateret, jamen så skal jeg ikke have dig til at klikke på noget. Det er simpelthen bare fordi, den har en sårbarhed i sig, som du ikke har opdateret. Så derfor, så selvom der er en awareness omkring det, selvom der er en forståelse for IT-sikkerhed, jamen så er der desværre mange muligheder for de cyberkriminelle at benytte sig af noget, hvor man ikke kræver, at der er nogen, der skal klikke på noget eller direkte gøre noget. Claus, kan vi ikke gøre noget? Jo, altså vi prøver jo at være præventive og oplyse. Og for eksempel den store billeddeling med Umbrella, der gik vi jo virkelig ud og fortalte de unge, lad være med alt det her digitale. Og det føler jeg selv har flyttet noget hos de unge og sådan noget. Men lige nu for nylig har min afdeling fået 1,5 million kroner af Trygfonden til at lave præventivt arbejde. Og det er gået ud og oplyse, men det er så sindssygt svært, fordi ældre mennesker falder i en ting, og unge mennesker falder i nogle andre ting. Så vi sidder lige nu og tænker, hvordan får vi målrettet det her i den digitale dannelse og uddannelse. Og jeg håber jo også, at skoler og gymnasier og andet begynder at sætte det her på skemaet. Som en eller anden fortalte mig, så bygger man en vej, men man glemmer at sætte vejskilten op, så de unge ved ikke, hvordan de skal gebære sig. Og de er langt foran den digitale verden i forhold til deres forældre. Forældrene ved ikke, hvad der sker. Som en af mine gode kollegaer altid siger, i gamle dage, der var børneværelset et sikkert sted. I dag, der er de kriminelle med derinde, enten børnelokkerne eller ham, der vil fiske nogle penge. Så børneværelset er heller ikke sikkert mere. Der er sikkert nogen, der er begyndt at ønske sig et køleskab, som selv fortæller, når der ikke er mere mælk, eller en lille computer, som styrer jeres, hvad ved jeg, græsslåmaskine, eller alle mulige andre ting. Vi får flere og flere digitale ting i hjemmet. Hvad skal vi være opmærksom på, når vi køber dem? Christian? Jo, men altså mange gange, så kigger jeg på, hvor billigt det er. Et eksempel, det var her for, jeg tror det er et lille års tid siden, der var der nogle ure til børn. Altså sådan nogle ure lidt af det, jeg render rundt med her, men bare lidt større. Jamen det var sådan et ure, der kunne fortælle forældrene, hvor var barnet henne, hvad lavede det, hvordan havde det ud for, hvordan pulsen var og sådan nogle ting. Og det var jo fantastisk information til en forælder. Men problemet var, at det her ur var bygget af nogen, der ikke havde tænkt på IT-sikkerhed fra start af. Så det var utrolig nemt for nogle cyberkriminelle at følge med i kameraet, følge med i, hvad de lavede. Som sagt, kom direkte ind i børneværelset. Eksempler er også, at der er nogle af de her dyr, hvor du kan sidde og tale til dem. Altså plysdyr, hvor barnet kan sidde og tale og få et svar.
Jamen det er fordi, at de her plysdyr, de er koblet op til internettet, og du så kan sidde og snakke med dem, og de bliver bedre og bedre, forstår barnet, kender barnet, reagerer på det. Men der er nogen igennem, der ikke er lavet særlig meget med fokus på sikkerhed, så kan de cyberkriminelle sidde og følge med og har en mikrofon tændt i barneværelset. Så pris for mig, mange, ikke at man skal købe dyrt, det er slet ikke det, jeg siger, men man skal også bare nogle gange, man kan købe for billigt og for ukendte produkter. Danmark er et af de mest digitaliserede lande, men vi nærmer os en fremtid, der er endnu mere digital. Claus, hvordan har I tænkt jer at forhindre de kriminelle i at arbejde frit? Forhindre det er svært, men vi kan jo gøre noget for at gøre det svært for dem at lave nogle efterforskninger, få fanget nogle forbrydere. Men vi er også op imod en verden, hvor forbryderne sidder et sted, hvor vi ikke har et samarbejde eller en mulighed for at komme efter dem. Så det er en udfordring, og det er der, kriminaliteten flytter over. Jeg tror, at fremtidens kriminalitet, der skal vi have noget mere digital efterforskning og noget mere ressourcer til det. Men det igen, vi må se, hvad fremtiden bringer. Jeg tror selv, den bliver vanskeligere at komme kriminaliteten til livs. Og jeg tror, vi har et spørgsmål hernede fra. Det er både et spørgsmål om konvertering. Jeg arbejder og udbyder cyberforsikringer. Jeg kan se, at de 135 skader, vi har indtil videre, der er 95%, det er ransomware. Og vores målgruppe er små og mellemstore virksomheder. Det vil sige, at vi har en kæmpe udfordring med at fortælle dem det her. Fordi de bliver ikke ramt af DDoS-angreb. De er små til, de er ikke interessante. De bliver heller ikke hacket. Men de bliver ramt af det her. Så jeg har også opfordret vores brancheorganisation til, sammen med jer, at lave noget målrettet information om det her. Lad nu være med at klikke på den der, du har ny pakke. For det er det, de gør. Ikke? Ja. Jeg tror, vi har en kæmpe opgave foran os. Og lige så vel som vi har talt om tyverisikring af vores hjem, så skal vi altså også tale om sikring, hvordan vi gebærer os IT-mæssigt. Helt basale ting. Jeg tror, vi har en stor opgave foran os, og vi vil altså gerne ind i kampen. Jeg tror lige netop med den med ransomware, der er det jo svaret, der har været det samme i mange år, det er at sørge for en god backup. Altså, det er jo også derfor, det bliver ramt mange privatpersoner, fordi de ikke har den her backup, og hvis de endelig har en backup, jamen, så ligger den på en USB-disk, der alligevel også er blevet krypteret. Så det er jo netop det med, at de store virksomheder, de går ikke lige så meget ramt af ransomware. Nu var hverken NotPetya eller WannaCry reelt ransomware. Det lød bare som om, det var ransomware specielt NotPetya. Men det er jo netop det der med, at man bliver ramt af noget og ikke har en backup. Vi skal tage en backup, og vi siger alle sammen, vi ved, at vi skal tage en backup. Det er noget tid siden, jeg har taget en. Der er en anden ting, vi ikke har berørt, som rigtig mange også ved, man skal gøre. Vi skal have et virusprogram. Vi skal opdatere vores forskellige software-enheder. Vi skal opdatere alt, hvad vi kan. Vi skal opdatere vores virusprogrammer. Hvorfor er det så vigtigt? Jeg må ærligt tilstå, at jeg er der nok ikke helt. Jeg tror, at du er nok heldig, at du er et sted også, hvor det bliver opdateret automatisk for dig, hvor du ikke skal gøre så meget. Og det er jo også tilbage til det, som jeg synes, Louise har en rigtig god pointe, men det skal ske automatisk. Altså, du skal ikke sidde og gøre noget. Der skal være styr på det. Det skal komme, uden at du behøver at lave og tænke på noget. Svaret på det, det er jo netop, at det er jo det her kapløb, som Claus har været inde på. De finder hele tiden nye ting. De prøver hele tiden at kompromittere det. De prøver hele tiden at finde nye måder, nye opskrifter på at komme ind. Og for at stoppe dem, jamen, så skal man netop opdatere sine ting. Jeg kender mange, som når iPhone-opdateringen eller Android-opdateringen kommer, jeg gider ikke gøre det. Men der er jo en årsag til, at den kommer. I har alle sammen stået og sagt, lad mig lige vente med det. Men de her softwareproducenter, der laver det, laver dem jo, fordi der er nogen, der bevisligt har sørget for at misbrugt den version, I har nu. Derfor så skal man jo netop opdatere. Kan vi ikke prøve her til sidst at lave en lille øvelse? Du siger igen det her med passwords. Hvis du er en lille smule systematisk, så kan du finde ud af, hvad det er. Der er lister over de mest kendte passwords. Kan du ikke prøve at ramse nogle af de mest brugte passwords op? Og så kan vi høre, om der er nogen, der byder ind på et af dem eller flere af dem. Jamen lad os starte med den der med årstid, altså sommer 2018. Er der nogen, der har haft det password? Jeg var i hvert fald en. Hvad med bare password, og så i stedet for at skrive password, så har man ændret nogle af bogstaverne, altså for eksempel lavet snabelag i stedet for A, og så måske dollartegn i stedet for S. Nej. Det var der faktisk heller ikke. Børnenes navn. Børnenes navn, ja. Og det er jo netop også, som sagt, det med at prøve, når det netop som sagt, hvis man skal finde frem til noget, jamen prøve på noget specifikt generelt, men der er, kan man sige, eksempler på det i hvert fald. Hvad er et godt password? Du havde lige Det er et godt password. Det er langt, at der står store bogstaver, små bogstaver og tal, og så siger man, ej, det kan jeg aldrig huske. Men man kunne tage en sang,
og højt for tredje skrøntsop, og så kunne man sige med sig selv, at det er første bogstav eller fjerde bogstav hver år, og så kunne man slå af med et årstal, eller det har ikke nødvendigvis noget at være 2018, man kunne være der, hvor man var født eller blev gift eller et eller andet. Sådan at man prøver at lave det svært, og så husk, hver gang man laver en profil på en internet, hvor man køber en vare, skal man oprette sig som, lad være at bruge det samme derude. Lav et eller andet fuldstændig åndssvagt, for du kommer aldrig tilbage til den side, og skal du handle på den igen om et år, så finder du bare på noget nyt. Eller og det er jo derfor, at passwordet til jeres e-mail, I bruger til at resette password, det er det password, der skal være rigtig, rigtig godt. Fordi det er det, hvor I netop, ligesom Claus siger, I altid kan gøre noget reset. Hvis I ikke bruger en password manager, hvis I ikke gør de ting, jamen, så kan man altid efterfølgende gå ind og reset det. Så derfor sørg for passwordet til jeres e-mail, den er i hvert fald stærk. Louise, Christian, han har fundet din hemmelige adresse. Han har fundet dit hemmelige telefonnummer, han har fundet dit password. Alt sammen på en time, uden at have egentlige redskaber til det. Har du tænkt dig at gøre noget, når du kommer hjem her fra Bornholm? Ja, men der er også noget, hvor jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre. Fordi det, at du kan finde frem til den adresse der, hvordan får jeg det væk fra nettet? Altså, det ligger der jo, selvom at min adresse er hemmelig. Hvad skal jeg gøre der? Jeg vil selvfølgelig ændre mine passwords. Jeg tror, at jeg kører nok lidt mere efter det der med at få en password manager, altså en, der kan holde styr på mine passwords for mig og ændre dem hele tiden, end din metode, fordi der vil jeg allerede lukke computeren ned og gå, inden jeg var kommet så langt. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved sådan noget, der allerede ligger på nettet. Og normalt så vil jeg sige, at man skulle prøve at skrive til dem, hvor data ligger. Men udfordringen er jo blot, at altså, men vi ved alt, når data er på nettet, så er det der for evigt. Der findes en hjemmeside, der hedder Internet Archive. Internet Archive er en hjemmeside, som bestiller ikke andet end at tage et arkiv af internettet hver eneste dag. Så du tror, at den hjemmeside, hvor der er noget, det kan du simpelthen tage væk. Det var en af de steder, hvor jeg skulle have siddet og søgt med nogle af de værktøjer, jeg havde. Fordi som sagt, den søger også i ting, der er blevet slettet. Så informationer, som du tror, som ikke længere er der, jamen dem kan man også finde i den her, den hedder Time Machine eller Internet Archive. Og det er jo netop, hvor man så kan sige, at der er man vitterlig, jamen der er ikke så meget at gøre. Mit budskab er i hvert fald at tage noget med hjem. Jamen tænk over, hvad du lægger ud fremadrettet. Altså hvis du skal sælge noget på Den Blå Avis, så lad være med at bruge dit hemmelige nummer til det. Sørg for at gå ned og købe et taletidskort. Alle de her ting, vær opmærksom på hvad vi lægger ud. Altså når man registrerer sig her på folkemødet, jamen lad være med at registrere dig med et telefonnummer, hvis du ikke ønsker, at nogen skal få det, fordi jamen det alt sammen er der. Hvis du går ind til en fest her, jamen de har fået dit telefonnummer. Der er nogle af de apps, jeg har set herfra, som jeg godt kan komme ind i, hvis jeg ville. Og det betyder så igen, at jeg havde dit navn og dit telefonnummer, fordi du har været til en fest på folkemødet. Louise var modig og valgte at stå frem, og lad os lige se, hvad vi kan finde på Louise. Heldigvis var der ikke så slemme oplysninger igen, så det gjorde noget. Men mange er skamfulde, mange anmelder det ikke, mange går og putter med, de er måske blevet hacket, de er blevet kompromitteret, de har ikke været dygtige nok til at passe på sig selv. Her til sidst, Claus, skal folk være skamfulde? Hvad skal man gøre? Hvad skal vi tage med herfra, når vi går? Nej, det skal man ikke, fordi det er jo ikke noget altså, at være flov over, men, fordi det har været gjort af uvidenhed og sådan noget. Men jeg håber jo så også, at man tager noget med herfra, når vi slutter, at man tænker over det, går hjem og ændrer det her med det samme. Men det oplever vi jo, som vi har talt om tidligere, nogle af det. Og der er meget store mørketal på de her kriminalitetsanmeldelser. Louise, hvad skal vi huske, når vi går herfra? Ikke brug jeres børns navne, ikke brug årstider, ikke brug noget som helst. Find en password manager, og i virkeligheden måske bare brug lidt mindre tid på det digitale. Christian, hvad siger du? Jamen, jeg er jo ved det sidste i hvert fald uenig. Jeg synes, vi skal tage imod det digitale liv. Vi skal sørge for at være til stede, men vi skal bare gøre det med åbne øjne. Altså, jeg har en filosofi, der er alt, hvad jeg laver. Jamen, den tilstedeværelse af, den skal jeg kunne stå ved. Altså, når jeg skriver noget på en e-mail, når jeg er på en hjemmeside, hvis jeg poster noget, hvis jeg gør alt, jeg skal kunne stå til ansvar for det til enhver tid. Så den her, man siger, tendens til nogle gange, hvor der er på nogle, kan man sige, nogle medier, hvor folk de sidder og sviner hinanden til, hvor ikke principielt kan stå ved, hvis de siger, nej, du skal vide, hvad du gør. Hvis jeg sidder og taler i en telefon, så forudsætter jeg faktisk, at der er nogen, der lytter med. Hvis jeg sender en e-mail, hvis jeg sender en tweet, jamen så ved jeg, at der er nogen, der kan følge med. Jeg bruger nogle messaging-apps, som jeg er sikker på, I som kriminalrapporter også bruger, hvor jeg er lidt mere sikker på, at noget af det kommunikation, jeg har der. Men ultimativt set, hvis jeg er blevet stoppet i den amerikanske told, hvor jeg blev bedt om at åbne min telefon, og der var, jeg havde så til alle held, havde jeg to telefoner med, en der lå i min bagage, som jeg
ikke ville have, at det skulle åbne. Og så havde jeg min arbejdstelefon, som okay, jeg må godt åbne. De kiggede ikke i den, de tog den ikke væk fra mig. Jeg havde øjne på den hele tiden. Men jeg er okay med det og går ind i det med åbne øjne. Selv når telefonen ikke er der, kan man gemme den. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, der var en lille sag med en ubåd, hvor Peter Madsen havde smidt sin telefon i vandet, og alligevel lykkedes det politiet at gendanne alt, hvad der var på telefonen, frem til nogle få timer, inden han sejlede ud med Kim Wall. Det var politiet, der gjorde det. Nogle andre kunne måske også gøre det. Men under alle omstændigheder, hvis vi tænker os om, hvis vi lærer, hvad vi har hørt her, vi skal tænke os om, før vi klikker på nettet. Vi skal være forsigtige med at udlevere vores persondata. Vi skal opdatere vores virusprogram og vores enheder. Vi skal tage en backup, og så skal vi have et godt password. Hvis vi skal gøre, som Claus siger, og vælge en linje fra en sang, så kan vi gå ned og høre Søren Pind. Han har en 50-60 arrangementer, hvor han synger sangen her. Der skal nok være en inspiration. Vi kan tage en password manager. Og så skal vi lige holde vores standkort 20-30 cm væk fra Christian. Men ellers tror jeg, vi har en god og sikker fremtid. Tak fordi I kom.